Hej. Ja, jeg putter den ned i vand. Se, nu gør jeg det. Den er jo telefonpud. Ja. Hvor sejt det lige. Wow, den ligger jo ned i vand. Det kan jeg slet ikke forstå det. Wow, nu putter den rigtige telefon ned i vand. Og så prøv at se, når jeg tager den op der. Så kan jeg stille. Og så kan jeg gøre sådan noget. Jeg kan tage den op igen, og så lever den bare. Det er smart, tror jeg. Men nu ligger jeg den så ude i fryseren. Og så venter I bare lidt og ser. Og så er den jo helt frossen. Ja, det kan du da tro, den er. Hvor er nummeret? Nu skal vi bare vente. Og så prøver vi lige. Wow, den er frossen. Ej, altså, den er jo frossen. Wow, den har meget batteri. Så vi lige se, om det er rigtigt. Wow, altså. Hvor fint. Jeg ser, om det er rigtigt. Wow, den er helt frossen. Nu kom det igen. Jeg kan ikke lade være med at afspille det. Wow, nu tager den op. Ja, det er bare så smart. Wow, så tager den. Wow, så swapper jeg lige op. Hvis jeg overhovedet kan se det. Så taler jeg lige med Google. Et øjeblik med Google. Hvor meget strøm er der på min telefon? Jeg kan ikke slukke telefonen for dig. Du kan slukke din telefon ved at holde afbryderknappen nede. Tryk på strøm efterfulgt af sluk. Det forstår hun så ikke. Jeg tror, jeg fortæller det en anden dag. Hej.